I Indien er de meget fattige, og de har ikke den samme velfærdsmodel som i Danmark. Så det vil sige, at der ikke er nogen til at give dem penge, når de bliver ældre. Så 0 pension til dem. Hvad gør man så, når staten ikke giver en penge? Man er jo nødt til at få dem på en eller anden måde. Og det er derfor, de har så mange børn. Fordi de kan få dem til at arbejde for dem. Og senere hen hjælpe dem, når de ikke selv kan arbejde, så børnene bliver nogle forsørgere, en slags ekstra stat til dem. Og en anden ting, der er med, at der ikke er så mange børn i Indien, er, at de er meget fattige. Så når mor og far de måske skal hygge sig en aften, og de ikke har råd til kondomer eller noget, så kan det godt være, at der kommer en masse minier ud. Så det er nogle af de ting, der gør, at der er så mange børn i Indien.